I kan lige så godt komme i gang. Far? Ja? Skal vi ikke flytte herud? Der er ikke noget, der ikke er nogen dumme mennesker. I kan jo bare sejle ind med båden om morgenen. Det bliver nok lidt svært. Jeg har jo også skolen, ikke? Vi kan godt komme herud lidt oftere, og nu vi har en båd, vi kan låne. Ikke? Godt. Det er helt fint. Det skal vi skrive støtte, det der. Jeg har fortjent det. Kom herover. Markus. Kom herover. Det er flot godt. I må hellere gå i seng, inden I laver noget mere slemt til deres mor. Hvordan kunne I tro på hende, hva'? Hvad sagde I? Undskyld for en rav! Hvad siger I? Undskyld for en rav! Nå,